Her på badeværelset er der gulvvarme. Det kan du styre via termostaten her. Den skal som regel altid stå på den midterste streg. Så er der omkring 22-23 grader på badeværelset. Når rumtemperaturen er høj nok, det vil sige, hvis du har stillet den på 23 grader, så stopper den med at opvarme ned fra gulvet af. Og du kan ikke mærke gulvvarmen på samme måde, som du normalt kan.